Det var den første tab her, som hedder Tool, hvor vi sætter op, hvad er det for et tool, jeg egentlig vil bruge af dem, jeg vælger. Så har vi multi-akse system her. Hvordan er det orienteret? Det tror jeg ikke, vi behøver at røre ved. Den er sat som den er. Den vil følge det her. Så har vi geometrien, altså hvor skal den skære henne? Og der kan vi så tage en flade, face kontur, kalde den for eksempel face 1, og så kan vi selecte, og så kan vi vælge den flade der. Det er det, vi vil have skåret. Og hvis der var flere flader, jeg skulle skåre ned til, så kunne jeg vælge same plane faces, men det har jeg ikke. Jeg er godt tilfreds og siger OK. Det er den her, jeg skal have skåret først. Så går jeg hen og kigger på højden. Og der står der så retract height her. Så hvad er den første højde? Det er 10 mm op, inden den går hen. Så meningen er nu, at den skal ligesom gå op. Den står i 0,0, så går den 10 mm op, og så går den hen, og så går den ned og begynder at skære. Det er fint. Og så skal den retract heighten, når den skærer fra stock top. Ja, så det er også fint. Der skal den lidt ned. Og så er der, hvis det ikke er andet, den skal sætte her. Den skal bare skære. Passes. Tolerancen, det er 0,01 mm. Og alt det her er sat ind fra den, så jeg behøver faktisk ikke gøre andet. Hvis den er for dyb, så kan det være en god idé at tage multiple depths, så den skærer over flere gange. Det tror jeg ikke er nødvendigt her. Det er ikke ret meget, den skal skære. Faktisk er stokken også 19 mm. Det bliver bare lige sådan en hurtig overfladeskæring. Og vil du levere, altså vil du have noget tilbage, som skal ordnes? Nej, det vil jeg ikke. Og så til sidst er der forskellige links her. Vil du gøre noget med noget af det? Nej, det vil jeg heller ikke. Så jeg siger bare OK. Sådan. Så kigger den og prøver at bygge det hele. Og det vi så kan prøve nu, det er, at vi kan prøve at se, hvordan ser det ud. For det første kan man altid kigge her, og så sige, okay, hvordan går det? Og man kan se, at den kommer ned og skærer en lille smule. Meget af det afhænger jo af den stok, man har. Okay, sådan. Vi tager den her, og så går jeg nu over i Actions, og så siger jeg så Simulate. Så nu vil den vise mig, hvordan det her det spiller, og hvordan det kommer til at køre. Og den står nu klar. Tool, der vil den bare vise en flute. Det er det, vi ser der. Og toolpath viser den. Sådan der. Vi går ned i stock. Model. Og så kunne vi jo prøve at køre den en gang. Og der har vi nede i bunden. Når nu vi står her, så har vi hernede en play. Og inden vi sætter play, så har vi speed her. Så jo hurtigere vi sætter den op her, jo hurtigere vil den vise. Der er en god idé i starten, og så start lidt nede og sætte den til play. Så kan vi se, hvordan den arbejder. Her, frem og tilbage. Det er det, den gør. Og hvis vi synes, det går for langsomt, så kan du bare skrue op. Ja, det var så modsat. Nu fik jeg kørt den langsommere, og så kan jeg ellers køre den hurtigere, og så går det hurtigt. Og så kan jeg skrue ned, hvis jeg vil se et område her. Så på den måde, så simulerer den hele området, og hvis jeg er tilfreds, det ser fint ud, jamen så kan jeg egentlig bare sige Exit Simulation, og så ved jeg, at den her, den nu er klar. Og det kunne vi jo prøve ligesom at starte med, så sige, nu har vi en, hvordan får vi så den ud og over til CNC-maskinen. Det går vi videre med i den næste video.